Tja, I ved, hvad man siger. Hvis du elsker nogen, så slip dem fri og kom videre. Bumblebee hører til på vores hold. Vi vil have hende tilbage. Det er ikke noget, I bestemmer. Hun har ret. Tak, Raven. Det er op til dem. Hvad? Hvem? Det, du ved, dem, der ser programmet. Seerne. Det er nonsens. Vel er det ej. Cyborg, fortæl tumperne, hvordan det virker. Når der i de gamle tv-dage, hvor vi har sket en meget drastisk forandring for en karakter, så fik seerne en mulighed for at ringe ind til stationen og stemme på, hvad der skulle ske for karakteren. Det er en sjov begivenhed, som engagerer publikum. Og som oven i købet pyntede på seertallene. Tjek det ud! For at stemme på, hvilket hold Bumblebee skal vælge, ring på det her nummer og giv besked! Hvilket nummer? Nummer nederst på skærmen, dame. Hvilken skærm? Wow. Tak for at vise Bumblebee, hvor tosset I er. Hun kommer med os nu. Jeg har allerede sagt, at det ikke er op til jer. Vent. Kan vi det mindste få en chance for at overbevise dig om at blive? Fint. Så lad mig høre. Så det er øst mod vest. Stop det. Hvis I vil overbevise mig, så vær mere professionel. Giv mig jeres bedste forretningsidéer. Hilsnerne til jer, damefruen. Nu vil vi lave overbevisningen af jer kun ved hjælp af forretningsjargonen. Som du kan se, er vi forberedt på at tilbyde dig en masse god vækst per capita årsrente ved fuldt og op til inkluderende 10%. Vi er også villige til at give dig total toiletadgang, så du kan tisse komfortabelt og med stil. I tillæg til tisserier bliver din procentvis af gørende vigtige ting projiceret til at stige helt sygt over de næste 5 år. For at opsummere, at underskrive her vil sikre dig alle de førnævnte fordele. Tusind tak. Vil du have noget vand? Imponerende. Ikke så hurtigt. Den fremlæggelse var nonsens. I er bare sure, fordi I ikke forstår forretninger, mand. Ja, tilbage på skolebænken, dummer nakker. Sæt jer, charlataner. Lad de voksne snakke. Bumblebee, Titans Øst har forberedt en ægte kontrakt, der tilbyder dig forretningslivets eftertragtede S'er. Sikkerhed og status. Eksklusiv sygeforsikring, god pensionsplan, generøse aktieoptioner og en genvej til fuldt økonomisk partnerskab. Jeg kan godt lide, hvad I siger. Du får hvor at høre på, hvad de siger. Hvorfor ikke? Fordi torskene her har haft krydsede fingre om bag ryggen hele tiden. Nej, ingen skænderier! Nej, det vil vi heller ikke. Fingrene afslører løgnen. Okay, Bumblebee, bestem det nu. Jeg blev ikke rigtig overbevist af nogen af jer. Så er det op til seerne derhjemme. Ring til nummeret, baby! Hold så op, der er ikke noget nummer! Hvad skal vi gøre for at overbevise dig? Hvorfor prøver I ikke på at imponere mig? Det er tid til Imponer mig! Programmet, hvor to hold desperat kæmper om at vinde en heldig superhelts hjerte! Velkommen til showet, alle sammen! I dag vil den heldige Bumblebee blive præsenteret for 2 imponerende muligheder at vælge imellem. Lad os så komme i gang! Bumblebee, hvis du vælger Titans Øst, får du... en ny bil!